Spil bold, Theo. Spille, Simon. Flot, Simon, det der! Spil bagud. Simon, kald på den. Thank you.
ikke også? Det kan ske. Ej, det er sjældent. Det er sjældent, han laver sådan en. Hvor han taber den. En dribling. Meget godt lagt ud, hva? Du var meget godt tæmmet, det der. Christian. Du kan godt spille. Flot spillet, drengen. Jeg tror lige, der er så er vi oppe på 8.